Jeg stemmer Venstre, fordi jeg synes, det er vigtigt, at det bliver dømt ud fra den enkelte sag, så vi kan få et retfærdigt retssystem. Jeg stemmer Venstre, fordi jeg gerne vil have en stram integrationspolitik. Jeg stemmer Venstre, fordi jeg godt vil se noget synligt politi på gaden. Jeg stemmer Venstre, for det er vigtigt, at Danmark har indflydelse på kernen i EU. Jeg stemmer på Venstre, fordi jeg går ind for et effektivt uddannelsessystem, der hurtigt kan få ud på arbejdsmarkedet. Jeg er selvstændig, og derfor stemmer jeg Venstre. Jeg stemmer Venstre, fordi jeg er landmand og vil gerne have en stor landbrugssektor. Jeg stemmer Venstre, for jeg arbejder mindst 45 timer om ugen. Og derfor går jeg ind for, at jeg ikke skal betale ekstra topskat. Jeg vil have mest muligt ud af mit arbejde. Så hvis du ønsker en stram integrationspolitik, et stærkt, men slankt EU, et effektivt uddannelsessystem og et Danmark, hvor det kan betale sig at arbejde, så stem Venstre. Venstre for fremtiden.